inden I ser den her video, så og ja, jeg er inde hos Christians rum. Inden I ser den her video, så vil jeg bare lige takke alle, som har liket. Vi har fået jeg lige til alle vores videoer, der har vi fået cirka 140 likes til sammen. Så tak til alle dem, der har liket og kommenteret selvfølgelig. Så ja, lad os bare starte. Så lad os bare komme ind til videoen. Hej alle sammen, velkommen til. I dag så skal vi spille det her. Lad os lige se, om jeg kan udtale det ordentligt. Slither.io. Det er en nummer 2 version af Agar.io. Så ja, lad os spille det. Og lad os hedde Jakob er swag. Jakob er swag. Okay. Så lad os spille. Så hvis I ikke ved, hvad det her er, det er, hvor at man er den her slange, og så går man bare rundt og tager de her prikker. Og så gælder det om at blive den største. Og hold kæft, hvor var jeg lige heldig der. Holy. Så I det? Okay. Og så kan man trykke dobbelt tab, og så bliver man hurtig. Ja. Og så bliver man hurtig. Og så hvis man er rigtig stor, så kan man komme rundt om slangen, ormen, og så kan man dræbe den. Og så får man masser af mad. Så det er jo godt. Okay, lad os lige finde nogen, som vi kan dræbe. Der er i hvert fald mange af dem her. Og dem der, de ved ikke helt, hvad det betyder. Jeg tager den bare. Jeg blev meget større end det der. Okay. Skriv ned i kommentarerne, hvad er jeres, eller hvis I har spillet det her, hvad jeres største score er. Min, det er cirka 11-10.000 eller sådan noget. 11.000 eller 10.000. Skriv ned i kommentarerne, hvad jeres er. Der er en, der er regnbue. Lol. Og hvis man kører hovedet ind i hinanden, så den, der gør det først, de dræber den anden. Det har jeg prøvet at gøre på en giga. Jeg tror nok, han bliver meget sur. Og ja. Undskyld, at jeg ikke har uploadet så meget. Det er på grund af, at jeg har egentlig ikke nogen grund. Jeg havde bare ikke lyst. Jeg vidste bare ikke helt, hvad jeg skulle uploade. På grund af, at jeg havde jo lavet Jurassic World videoer. Og jeg havde lavet mange fodboldvideoer. Og ja. Okay. Så skal vi lige lave et speed. Så er det. Skiller konge. Det der, det var fandme skill. Tak fordi du dræbte ham. Double kill. Fuck, det er godt det her. Ej, lol. Ej. Well done. Ja. Vi kom op til 1204. Så det er okay. Det er vores rekord indtil videre, tror jeg. Og jeg går lige herover, på grund af, at der er giganter derovre.
jeg skulle have noget mad, så kommer han bare sådan, jeg vil også gerne have noget mad, og så er han bare sådan, fugl dig, når jeg dræber ham. Det er godt. Nå. Og Christian er lige kommet ind. Hallo. Han er bag kameraet. Eller han optager ikke, men vi har en stol, og så har vi sættet nogen på den, og så optager det. Ej, så nu jeg lige skulle kigge. Så... fuck. Nå. Hold da. Jeg skal dræbe ham der. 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 Du kan så ikke med... Jo, jeg kan godt dræbe ham. Hvis jeg står. Mens jeg optager. Nej. Det er skill. Fuck, det er godt, den der. Andreas! Okay, jeg tager ikke den. Jeg tager bare det her. Jeg tager bare det her. Jeg skal bare. Og så lader jeg lige speed, og så... Pis, han var lang nok til at slippe væk. Det var vi den samme farve. Det er så nuttet. Så tager vi lige sådan her. Jeg ved godt, jeg sætter lyd til, og I kan høre det. Ja, det og så går man rundt om den her, og så bliver han bare mega sur. Hvad fanden lavede jeg lige der? Hvad lavede jeg? Ja. Okay. 2 gange, når vi dør nu, så slutter jeg videoen. Ja. Jeg ved godt, at det ikke bliver sådan en mega lang en, men det er på grund af, at jeg redigerer ikke på et kamera, jeg redigerer på en iPad og iPhone. Så ja. Gay. Lol, har du set ham der går bare rundt i cirkler? Han er bare sådan... jeg dør nu. Det er bare sådan... Det var fandme tæt på, at vi dræbte ham der. Nu leger jeg lige... ham her! Yes. Og så tager vi lige sådan der. Faren med. Fuck, hvor er det dumt. Nej. Jeg døde, og så dræbte jeg en. Nå. Det her, det var det for den her video. Og tak til Anton, der anbefalede, at jeg skulle lave en gaming video. Og ja. Husk at like, subscribe og kommentere på, hvad jeres største score er. Og så ses vi i næste video. Hej.